Mit navn er Daniel Andersen. Jeg er 21 år, og jeg er angriber for HTS. Studerer du, eller har du job? Jeg har job som skolevikar. Fremtiden for HTS for dig? Det bliver nok ind til sommer, hvor jeg regner med, at skal ud og rejse. Forskellen på serie 3, 2 og 1? Jeg synes ikke, der er så meget forskel på serie 3 og serie 2, men serie 1, der går det væsentligt hurtigere. Tror du på, at I bliver op? Ja, selvfølgelig. Hvad synes du om den træning, I får her? Jeg synes, det er en organiseret træning, og vi får meget ud af den, hver gang vi er her. Den sammenlægning, der har været HTS, har det været godt? Ja, det har gjort sådan, at vi får flere spillere til træning, og folk er engageret i holdene. Hvad skal der til, hvis jeres træning den skal udvikle jer bedre? Det er et lidt svært spørgsmål. Var der noget, du kunne tænke dig ændret, der måske kunne være? Altså, jeg kunne godt tænke mig en ekstra træningsdag, men... Det er også en del. Mener du, det er for seriøst sådan noget? Nej, jeg mener, det er helt tilpas, og det er ikke for useriøst, men det er heller ikke for seriøst. Så jeg er meget tilfreds med det. Tak skal du have.